Jeg var så heldig at få lov til at interviewe Jens Forum. Han var en tur i Randers til noget... Lidt ikke, måske. Køkken? Ja, det var sådan, det var. Ja, lad os komme i gang. Hvorfor startede du med at lave YouTube? Jeg havde igennem folkeskolesiden og efterskolesiden og sådan rigtig mange ting, jeg gerne ville sige omkring verden. Eller jeg havde mange tanker om teorier eller ting, jeg undrede mig over eller sådan noget omkring verden. Og alle som jeg ligesom sagde de her tanker til, lyttede aldrig rigtigt eller syntes, det var virkelig, hvis jeg må sige, retarderede tanker og sådan noget. Og så fik jeg ligesom ideen, at jeg blev meget inspireret af andre mennesker på YouTube, som der ligesom snakker omkring sådan noget som politik eller religion eller sådan noget. Og så tænkte jeg, at hey, jeg kunne lave tanker omkring, eller lave video omkring de her tanker, som jeg nu havde. Og så ligesom inkluderede noget karakter i det, for at gøre det mere underholdende, noget jokes og sådan noget, for at gøre det sjovt at se på. Ja. Hvordan er det sådan at komme rundt til at blive genkendt sådan? Det er ret så fedt. Det er en af de fede ting ved at blive større på YouTube. Jeg tænker, det må være fedt på den måde, også belastet nogle gange. Både fedt og belastet. Altså, det er, den er lidt 50-50, fordi det er, sådan, det er både fedt, at, ligesom, at der, når man går rundt i Aarhus, måske lige fordi man lige hurtigt render rundt dernede, og så bliver man lige genkendt ind i phone, eller og måske ind i GameStop eller, eller sådan noget. Og så får folk lige billeder. Sådan. Det er ret så fedt. Ja. Det viser sådan, at der rent faktisk er folk, der, ligesom, der godt kan lide, man laver, og som husker en, siden de gerne vil have billeder og sådan noget. Men det belastende ved det på en måde også er jo ligesom, at fordi man får den her store popularitet, gør det også, at når man laver ting på nettet, eller er på en offentlig server for eksempel, eller sådan noget, så... Man skal jo passe på med, hvad man sådan... Jamen, altså ligesom, at hvis, man, ja, hvis jeg er på en Counter-Strike server for eksempel, så er det meget hurtigt, man bliver genkendt, hvis de selvfølgelig kender en derinde, og så bliver man med det samme spammet med sådan, vil du ikke prøve lige at se min kanal, eller Jens Vilsker, eller sådan noget, og selvfølgelig... Med alle de der, som der ligesom siger, vi kan godt lide dig, så skal det lige være de der, som siger, vi hedder dig. Og så skal man også begynde at diskutere med dem. Så er der alt det her, som der kommer til at ske. Sådan. Vi spillede lige Counter-Strike før, kan vi lige holde os til det? Ja, det er også, og så spiller Minecraft, sådan, og så også kommer... Så er det også lidt det samme, at hvad hedder det? De siger, når jeg er inde på en show, så skriver jeg gerne hej, og så vil jeg lige fortælle det, så det får jeg tit lov til, så får du det. Ja. Og så skriver jeg ikke. Ja. Hvordan har du sådan med udvikling sådan med at sponsorere ting sådan? Ja, jeg har fået et par stykker ting sponsoreret. Det er tit, jeg laver aftaler med delvise butikker, hvad I ser omkring videoer med før i tiden Ask Me-video, som jeg begyndte at komme tilbage til igen, med kostymer. For jeg havde det stunt før i tiden, med ligesom i hver Ask Me-video. Så ville jeg have et nyt kostyme på. Og det så kommer tilbage til igen, så skriver man ligesom til nogle folk, prøv at se, lav det her video her, der er mange tusind mennesker, der ser mig, må jeg få et kostyme, som der kun koster 500 fra jeres side af. Så er det sådan, det kan vi få noget god reklame for, det kan vi godt gøre. Men altså sådan også inden for gamingverdenen, på min Jens InGame kanal, reklame lige der, som jeg hedder det, også får også nogle ting sponsoreret, det er nogle forskellige folk, også, ja sådan spil for det meste, det kan jeg også få sponsoreret, jeg sådan, tastatur og sådan noget. Jeg har bare ikke rigtig brug for det, så det er ikke så tit, jeg får det sponsoreret, fordi jeg er glad for ligesom at bruge de samme ting. For det handler ikke så meget omkring, hvad jeg bruger, men mere omkring, ligesom, hvad jeg laver. Ja, så. For det er også ligesom... Det er også det, jo. Ja. Hvis jeg er okay med det tastatur, jeg har nu, så har jeg ikke brug for et nyere bedre, som der lyser 1000 farver og så videre. Hvor mange sådan... Hvordan er det sådan ved at rydde steder, så hvor du så må også blive interviewet? Det er det, der gør det sjovt, egentlig. Når jeg er afsted som det her til Køkon, for eksempel, og jeg nu lige for kun et kvarter siden, eller sådan, blev færdig med mit one-man-youtuber-panel, som var i halvanden time, som der 100% kun var mig, der skulle svare på spørgsmål. Og det var svært i sig selv, fordi det er sådan, jeg tænkte ligesom på, at jeg vil ikke bare kun svare på spørgsmål, så prøv at se, hvor interessant jeg er. Altså, det skal også ligesom være sjovt for folk at se med, og det kan jo være svært i sig selv, for jeg kan godt se sådan efter en halv time, at folk der begynder sådan at trippe lidt, og sådan sker der ikke snart noget andet, og så videre. Så får man lige lavet en joke, så begynder folk at grine, så begynder det at blive sjovt igen, men altså, jeg skulle køre med den i halvanden time, og så... Men altså, man stort set hele weekend igennem at være sammen med folk og snakke med mennesker og sådan noget, men... Til events som det her, hvor der kun er 400 mennesker, så lærer man hurtigt folk at kende. Men til andre events, hvor der sådan er 10.000 mennesker til NPF, hvor der her i år for eksempel var 4.500, så møder du nye mennesker hele tiden. Så ser du så senere på Instagram, at folk de sådan har postet alle selfies'ene med. Ja, der er nogle genkendere omkring. Ja, præcis.
Så det er ret så fedt, og det er en af de fede ting ved YouTube. Altså, du sidder sådan meget derhjemme nemlig, og er meget alene omkring projekterne og sådan noget, og det kan tage rigtig lang tid og sådan noget. Men når du ligesom er stedet ud som det her, hvor du kan se resultaterne, du kan se ligesom, at der er folk, der husker dig, der kan lide dig, og nu sidder de rent faktisk og snakker med dig, så det er en fed oplevelse for den. Det er sådan en af de ting, som der gør det fedt at være YouTuber. For det er sådan reality-verden på en måde. Så. Nu har jeg ikke søgt så meget efter den på nettet og på YouTube. Sådan. Er sådan andre sådan interviewet dig? Der er mange, der interviewet mig. Det er ikke så tit, jeg siger ja til interviews, fordi at til LAN-fester for eksempel, jeg vil ikke gå for meget interviewet på det. Jeg vil ikke gå for meget detaljeret på det, men til LAN-fester for eksempel, ligesom når en ung knæk for eksempel går hen og spørger, hey, må jeg interviewe dig? Jo, det må du gerne. Det er til hans YouTube-kanal, han interviewer folk. Ja, cool nok, det må du gerne. Og så ligesom så holder han sådan en iPad, hvor han lige stiller nogle simple spørgsmål, som hvorfor laver du YouTube-videoer? Hvad er det bedste ved at være YouTuber? Altid det simple, stort set. Ja. Så ved han det ligesom, okay, så svarer man på spørgsmålene, og så ser man aldrig videoen nogen steder. Ja. Sådan noget hader jeg virkelig, fordi det både spilder min tid, og det spilder hans tid. Og man tænker ligesom på, at nu har han alle YouTuberne, både mig og IQ, Stubelukos og så videre. Vi er jo i nærheden, så ligesom. Ja. Og hvis jeg nu interviewer alle de andre, de store YouTubere, så kan jeg ligesom få dem ind i et interview. Og så ligesom, så interviewede de lige to mennesker, og så var det ikke interessant længere. Nej. Og så glemmer de alt om videoen. Så. Men altså, men det er ikke så tit, jeg bliver interviewet, og det er ikke så nej, det er det ikke. Det er ved at blive mere sjældent nu i hvert fald. Jeg tror, folk begynder at glemme mig. Måske. Det kunne jeg. Jeg ved, hvad det kan være, jeg kan sige. Nej. Hvad synes du om byen Randers her? Byen Randers, hvor her Kulkøren foregår, hvor det også foregik sidste år. Okay. Jeg savner virkelig noget på landet, for nu er jeg lige flyttet til København, som er meget centralt i København. Jeg savner meget markerne og pladsen, som der, og jeg savner at se græs. Og det er der jo alt sammen hævet. Det er jo herude, et sted som det her, hvor jeg er opvokset. Okay. For det meste er sådan i udkanten af Haderslev, men det minder mig om det samme. Ja. Så det er fedt at se det igen. Så det er ligesom, at man får trukket vejret igen. Lidt trækket vejret, hvad man siger. Så jeg synes, det er fedt at være herude igen. Eller være ude et sted som det her. Så det er Randers en god. Jeg har ikke set for alt for meget Randers. Andet ligesom, det er lidt af det indre. Men det ligner, at det er en by, som der fungerer. Så det er ikke så meget. Det er ikke sådan, fordi alle er sådan hillbillies, eller hvad man siger. Hvad er det sådan bedste LAN-party, du har været til? Jeg har ikke så meget LAN-party til sådan. Jeg har fundet sig til de fleste jo. Men nok mit bedste LAN-party, det er nok, hvad hedder det, sådan noget som NPF sidste år nok. Ja. Det var nok en af de fantastiske LAN-fester. Ellers så NL-party, det plejer også altid at være meget fantastisk. Men NPF plejer altid at være et stort højdepunkt i LAN-party-verdenen. Men nu er det selvfølgelig også så stort, som det er, og man lærer nye mennesker at kende og sådan noget. Så det er jeg rigtig glad for. Ja, jeg har skulle været til et eller andet, bare det var her sidste år i 20'erne. Ja. Det var fedt. Jeg blev træt efter. Man bliver træt efter LAN-party, ja. Det. Der, showen er ikke noget, der er inkluderet i LAN-fester. Ja, det må jeg nok sige. Hvad har du af favorit-youtuber, du sætter op til? Selv favorit-youtuber, der har jeg ikke for mange. Jo, nogen, der kalder sig Funhouse. Ja. Som før tid hed Inside Gaming. Og gud, det blev også spurgt til mit panel, sådan, hvem er dine idoler og sådan noget, så skulle jeg fucking have sagt en af dem fra Funhouse. Det er sådan en gruppe af folk, der laver YouTube-videoer sammen. De er en stor inspiration for mig, fordi de er gode til ligesom at lave sjov med et spil. Hvilket jeg jo prøver mig frem med på min gamekanal, Jens Ingame. Ja. Så de er en stor inspiration for mig inden for gamingverdenen i hvert fald, men inden for sceneverdenen, der er nok sådan noget som, Dirk Passer for eksempel, de store danske klassikere måske. Ham der Robert Downey Jr. Hans personlighed er en inspiration for mig, ja. På en måde. Hvad er det, film? Af film? Ja, hvad er sådan noget specielt? Det bliver også spurgt om den. Forrest Gump, kan jeg godt lide den film? Hvor du følger nogle karakterer, der er to forskellige film, jeg godt kan lide, når du følger nogle karakterer i forskellige scenarier, ligesom de tre karakterer i Brother Where Art Thou, for eksempel, hvis du kender den. Nej, det er sådan tre fængselsdyr, der flygter fra fængslet, hvor hele filmen igen møder de forskellige mærkelige karakterer, meget spændende faktisk, og så film, hvor hele filmen foregår et sted, sådan som Hard Candy for eksempel, eller Buried, den er fra 2010, hvis du kender den.
Nej, jeg er ret dårlig til det med engelsk, så okay. Jeg ser ikke ret meget engelsk. Jamen, det er fint. Film, så god til at på en tekst der. Men så er nogle film også, ligesom, hvor ja. Det foregår et sted, hvor du ligesom lærer mere om karakteren, og det bygger sig fremad, så det synes jeg også er meget spændende. Hvad synes du egentlig om at... Nu er du sikkert mig at gå i folkeskole. Hvad synes du egentlig om det? At gå i folkeskole? Ja, hvad synes du om det? Nu begynder du virkelig at improvisere, men jeg tænkte ikke så meget omkring folkeskolen. Jeg tænkte hele tiden på, at det var noget, jeg bare skulle, ja. Egentlig. Og så tænkte jeg ikke så meget på fremtiden, hvad skete der derefter. Jeg tænkte på, at det kommer nok sådan lige pludselig nok. Ja, det synes jeg så. Nu er jeg også til at være færdig. Okay, awesome. Eller ja, i hvert fald. Hvad lavede du sådan efter, du kom ud af folkeskolen? Jeg kom på efterskole, og så kom på, produktionsskole, bare fordi jeg tjener nogle penge, som var sikkert. Det er også sikkert. Ja, jeg havde det. Det var skrækkeligt, man skal give dig. Kedelige folk, som ikke ville være noget som helst godt, og ikke ville noget som helst med deres egen fremtid. Og jeg var en af dem. Så det... Hvilke computerspil kan jeg godt lide? Computerspil? Ja. Portal? Og Portal, ja. Nok, og altså andre tænkespil, sådan puzzlespil kan jeg godt lide, når ligesom der er en kreativ vej ved den på en måde. Men også sådan, det er meget svært, fordi jeg spiller mange spil hele tiden, fordi jeg har min gamingkanal selvfølgelig. Ja. På min gamingkanal, der er det jo sådan som Happy Wheels, eller Minecraft, eller Life is Strange for eksempel. Så, det så. Yes, jeg tror spillet i Minecraft. Hvad? Yes, jeg står til at spille det i Minecraft. Men det er også meget simpelt, man kan bygge sit eget eventyr og sådan noget. Ja. Bogstaveligt talt. Ja. Hvad er din holdning til Apple? Jamen altså, jeg har en iPhone 4 stadig. Jeg er ikke sådan en rigtig type, som der sådan går efter at opgradere mig selv. Jeg begynder at kigge efter en 5'er. Ja. Fordi jeg synes, at min iPhone 4, den kan ikke rigtig holde til programmerne længere. Programmerne begynder at fylde mere, og min iPhone, den er jo stadig helt tilbage fra 2010. Det kunne være det. Cool. Tak fordi jeg måtte være med. Ja, tak fordi du ville være med. Vær så lidt. Tak fordi I så med. Det er Jens Vorme her, som der siger, hold jer munter, logik. Cool.